Der er den sidste halvandet års tid opstået en bevægelse i hele Europa, der bruger vores allesammens frihedsrettigheder til at agitere for en sag, som kan sammenfattes i sloganet fra floden til havet. Dele af denne bevægelse bruger ret usædvanlige metoder i deres debat. For eksempel sendes der meget grove beskyldninger og anklager mod mennesker, som de er uenige med. Der er nogen, der retter utrolig grove anklager mod navngivne personer i store demonstrationer i gaderne. Statsministeren vil nok være bekendt med et råb, som hedder: Mette, Mette, du kan ikke gemme dig, du støtter folkedrab. Mette, Mette, du kan ikke gemme dig, du er medskyldig i folkedrab. Der er også del af den her bevægelse, som saboterer andre menneskers arrangementer. Ikke fordi man overhovedet forholder sig til hvad der bliver sagt, men fordi man ikke kan lide talerne, og så skal arrangementerne saboteres. Det så man sidst i Fælledparken den 1. maj. Jeg kan tænke mig at spørge statsministeren, hvis en af de personer, som bruger de her metoder i den offentlige debat, stod her, hvor jeg står nu, i stedet for mig, hvilke råd ville statsministeren så give vedkommende? Statsministeren. Det er et specielt spørgsmål at få som statsminister, fordi i Danmark har man jo sin grundlovssikrede ret til at tænke og ytre sig, og også at forsamle sig, også at demonstrere. Men man skal gøre det inden for de demokratiske spilleregler. Jeg synes ikke, det er min opgave som statsminister at rådgive andre om, hvordan man skal opføre sig i et demokrati. Det er min opgave at stå vagt omkring vores grundlov og sikre, at der ikke er nogen, der overskrider de demokratiske regler. Men jeg har selvfølgelig mine personlige holdninger. Det har jeg, når man står og demonstrerer uden for en slagterbutik i København, og dermed jo nærmest angriber en helt almindelig familie, som har en butik og sælger kød, hvad vi andre er glade for, som godt kan lide at spise kød. Eller man råber den slags, eller man ødelægger et 1. maj arrangement. Så man kan sige, jeg vil sige helt generelt, synes jeg, man skal blive inden for demokratiets spilleregler. Og så er jeg selv opdraget til, at man skal tale ordentligt til andre mennesker, og det bestræber jeg mig på at gøre selv. Og tænker egentlig også, at hvis alle gjorde det, så havde vi en lidt bedre offentlig debat, end den vi har i dag. Hr. Sjøberg Skole. Tak for det. Når man bruger den her måde at agitere på, så er det jo ikke fordi man vil vinde en diskussion med de bedre argumenter, men fordi man vil gerne have, at modstanderen ikke siger noget. Man vil skræmme modstanderen fra at træde frem og sige sin mening. Og jeg har faktisk talt med mennesker, som har en mening om den her sag fra floden til havet, som gerne ville sige noget om det, men som holder sig tilbage, som ikke helt tør, fordi debatten er blevet så voldsom, og anklagerne er så voldsomme, som man møder, hvis man siger sin mening. Hvis en af de personer, som holder sig tilbage for at ytre sig i det danske demokrati, fordi klimaet er blevet så hårdt, hvis en af de personer stod her, ville statsministeren så have et råd til vedkommende? Statsminister. Det er også et godt spørgsmål. Det er mit meget, meget klare indtryk, at flere og flere danskere afholder sig for at være med i den offentlige debat, især på de sociale medier. Og det er også mit indtryk, at vi nu er i en situation, hvor der er folk, der afholder sig for at stille op til politiske hverv. Både på grund af trusler, chikane, fysisk overfald og overgreb, men simpelthen også på grund af tonen. Jeg synes, det er et kæmpe demokratisk problem. Og jeg tror, jeg har prøvet det meste efterhånden og kan bekræfte, hvor alvorligt det er i et demokrati, at man ikke kan få lov til at have sin holdning og få lov til at sige det på en helt ordentlig måde. Jeg tror sådan set, at spørgeren har ret i, at nogle af dem, det er jo den palæstinensiske sag, vi taler om i dag, at nogle af dem, der kæmper den derude, gør det på en måde for at få vi andre til at holde vores mund og have det nuancerede, balancerede synspunkt, som vi har på konflikten i Mellemøsten. Og det skal de selvfølgelig ikke få lov til. Så mit håb er, at alle tør tage del i den demokratiske samtale, men jeg er nået dertil, jeg ved godt, jeg skal
færdiggøre nu. Jeg er nået dertil nu, hvor jeg mener, vi bliver nødt til at tage skrappere midler i brug for at passe på folkevalgte og for at passe på vores frihedsrettigheder, fordi der er nogle få mennesker, det er som regel yderst til højre og yderst til venstre, der knægter vi andres mulighed for at udfylde vores demokratiske opgaver. Hr. Sjúrður Skaale. Tak for det. Så griber jeg lige den med at passe på de folkevalgte, for statsministeren er jo selv folkevalgt. Nå, det er selvfølgelig, når man er i en mængde, så kan man gemme sig i mængden, man kan opnå anonymitet i mængden, man kan drages med af stemningen i en mængde, og man kan sige folk om andre i en mængde, som man måske ikke ville sige, hvis man stod overfor dem ansigt til ansigt. Og derfor er det, der siges i de her demonstrationer, måske mere end et udtryk for noget, der vokser ud af en stemning mere end en refleksion, en betænksomhed. Men det siges dog, og statsministeren har vel hørt det. Jeg tror, mange ville være interesseret i at vide, hvordan reagerer man som politiker, som statsminister? Man er jo også et menneske, når der siges, det som jeg citerede før, meget grove ting om en. Skal man bare sige, jeg er politiker, jeg skal have hård hud, så det har jeg, så det ignorerer jeg? Eller tager man det til sig? Eller hvordan takler man det, når tusindvis af mennesker råber de grove ting, som jeg sagde før? Statsministeren. Jeg tror, jeg vil tillade mig at tage mit eget følelsesliv ud af ligningen. Men vi har, altså igennem den senere tid har vi hørt om borgmestre nu, der stopper på grund af chikane og trusler. Jeg ved, der er folk, der har overvejet at gå ind i politik, der afholder sig for at gå ind i politik. Og når jeg er ude i forsamlinger og en gang imellem stiller spørgsmål, eller andre stiller spørgsmål, er der nogen her, der afstår for eksempel at gå ind i debatter på Facebook på grund af den hårde tone, så er der ualmindeligt mange, der rækker hånden op. Og det her er et direkte angreb på vores demokrati. Vi kan ikke se det anderledes. Hver gang der er nogen, der chikanerer nogen til at holde mund, som er demokrater, så er det et angreb på vores demokrati. Og det bliver værre, og det bliver værre, og det bliver værre. Og min vurdering er, at vi slet ikke har set endnu, hvor galt det kan gå. Fordi hvis ikke der er en kritisk masse af helt almindelige mennesker, der tør at påtage sig et politisk hverv, der har lyst til at stille sig frem i den offentlige debat, så dør vores demokrati langsomt. Og jeg synes, der er mange faresignaler i vores verden netop nu. Så vi bliver nødt til at insistere på en ordentlig tone. Jeg synes, man skal slå hårdere ned på det, der sker på de sociale medier. Og ligegyldigt om man kan lide det eller ej, så skal vi passe både på vores medier, de medier, der er tilbage, som er gode, solide europæiske medier, men vi skal altså også passe på dem, der tør påtage sig et ansvar. Og det er ligegyldigt, om det er i foreningslivet, eller det er som offentlig ansat, eller det er som politiker. Og det afslutter spørgsmålet. Tak til hr. Sjúrður Skaale, Javnaðarflokkurin.